menneske fra sted. Så. Ja, visst. Emil, hvad laver du? Nej, pappa. Jeg betragter ikke mig selv som en Emil, siger mennesket. Jeg er indtil defineret et kristent navn med det tilhørende kønsstereotype forestillinger. Det der, det er jeg farlig. Det er far ligeglad med. Du hisser op din søster i flagstokken. Så fordi hun er en flicka, så får hun indtil lege vilde lege. Så fordi hun er en pige, må hun ikke lege vilde lege, spørger mennesket. Hun måste bare være en hemgående kvinde, der tager hånd om barn. Eller hurt. Men du har hisset op din søster. Du har jo hejst din søster op i flagstangen. Nu får du altså en indenfugt, Emil. Nej, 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 pappa, pappa. Første, så har jeg... Jeg forsøger at frelse hende fra denne landjordens voldtægtsmand. Og for det andet, så har hun givet fuld samtykke til oplevelsen. Er det ikke ret, lille Ida? Ja, da. Men det... Far siger, at det altså er en flagstang. Den er til flag. Prøver du om denne her racistiske antasser? Flaget er racistisk, siger mennesket. Hola, hva? Kan du være stolt af fana? Stolt af fana? Svarligest demokraternes logo. Selve symbolet på den ikke inkluderende debatten. Men hun er død. Nå, det er din søster. Emil har dræbt sin søster, nikker far. Nej, jeg tykker ikke, jeg har dødt min søster. Mennesket er ikke enig. Mennesket peger i stedet på patriarkalske strukturer og senkapitalismen. Enhver af sin egen lykkesmidt mentalitet, den har dødt min søster. Nej, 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 menneske! Men, hvorfor?